Generelt så beskriver en funktion en sammenhæng, og formen for funktioner er f af x lige med ax plus b. Og når man skal beskrive en funktion, så kan man gøre det ud fra en graf. Man kan også gøre det ud fra en forskrift, som vi har her, eller et silleben. Og man kan også selvfølgelig forklare det ved hjælp af sproglig formulering. Og vi har her en graf, og man kan se her, hvor grafen skærer y-aksen, der har vi vores b, som man kan se her. Og så ved vi, at a, det er så hældningen på grafen. Og for lige at bevise b, så kan vi se, at b, den er lige med 0 i x-værdi, og derfor kan man bevise, at b er skæringspunktet ved at sige f er 0 lige med a gange 0, fordi vi har sat 0 ind som vores x-værdi, plus b. Og det vil så sige, at fordi a gange 0 det bliver 0, og 0 derfor bliver ophævet, så er f af 0 lige b. Jeg vil nu bevise, hvordan man ud fra 2 punkter finder ligningen for en graf. Og vi har vores generelle forskrift for lineære funktioner, som er f af x lige med ax plus b. Og så har vi vores graf herovre, hvor vi har 2 punkter. Og vi kalder dem x1 med y1 og x2, y2. Og vi ved, at det, vi skal ende ud med at have, det hedder a lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Yes. Og vi skal nu have skrevet vores 2 ligninger op, og vi har den første, der så kommer til at hedde y1 lige med ax1 plus b, fordi vi erstatter vi har vores 2 punkter, som vi erstatter heroppe. Og så har vi y2 lige med ax2 plus b. Vi skal nu have splittet dem her ad og sat dem op ved siden af hinanden. Og da vi har de her 2 på den ene side af lighedstegnet, så skal vi derfor have skrevet y2 minus y1, og så siger vi lige med, og så laver vi en parentes her, hvor vi først siger ax2 plus b, og så siger vi minus ax1 plus b. Vi skal nu have ophævet vores parenteser. Da vi ikke har nogen parenteser på den ene side af lighedstegnet, så forbliver den uberørt, og vi kan derfor igen skrive y2 minus y1. Vi skal nu have ophævet vores parenteser. Og vi skal bide mærke i, at den her parentes herover, det er en minusparentes. Vi starter derfor med at sige ax2 plus b, og så minus ax1, og da vi skal ophæve vores minusparentes, som er her, så ændrer fortegnet sig inde i parentesen, det vil sige, at plus bliver til minus, så vi siger ax1 minus b. Vi skal nu have ophævet, vi har her nogle b'er, som vi skal have ophævet, da plus b og minus b udligner hinanden, så kan vi derfor strække dem ud. Og vi har på begge sider, eller i begge dele her, 2 a'er, og derfor så kan vi så lægge dem oven i hinanden og lade det være 1 a. Derfor kan vi nu skrive den op til værende y2 minus y1 lige med x2
så have divideret på begge sider. Og for at få a isoleret her, så skal vi så dividere med x2 minus x1 på begge sider. x2 minus x1 og x2 minus x1. Det vil sige, at a nu kommer til at stå alene, da de her udligner hinanden, så dem kan vi strege. Og vores endelige kommer derfor til at hedde a lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Præcis ligesom vi havde herude til at starte med. Vi har nu derfor bevist a. Jeg vil nu bevise b, og vi starter med vores standardfunktion, som er f af x lige med ax plus b. Vi skal ud med at have det, der hedder y minus ax lige med b. Og for at få det, så starter vi med at sige y lige med ax plus b, hvor vi så erstatter f af x med y. Vi skal nu have isoleret b, og vi skal huske, at alt, hvad vi gør på den ene side af lighedstegn, skal vi også gøre på den anden side. Det vil sige, at vi starter med vi skal først have isoleret b herovre, og det gør vi ved at minus med ax. Så vi starter med at sige ax minus ax plus b. Og vi skal så huske, at det skal vi også gøre på den anden side, så den kommer til at hedde y minus ax. Og vi kan så, de to her, de går så ud med hinanden, ax'erne, og vi kommer så til at have y minus ax med b. Og det er så bevist af b. Jeg vil nu fortælle om forklaringsgraden, og vi har her en graf. Og det der er med forklaringsgraden er, at vi har fået opgivet en række punkter. Og ud fra den række punkter er der så dannet en linje, og det gør man typisk via et program. Og hvis vi lægger en række punkter her, nogle lidt over og en lille smule under, så går det ud på at få den bedst mulige rette linje ud fra de her punkter. Og forklaringsgraden, den kalder vi for R2. Og R2, den skal helst ligge mellem 0,9 og 1, for at vi har en god forklaringsgrad. Derudover, når man snakker om det her med bedst mulig rette linje ud fra punkter, så har vi også det, der hedder systematisk afvigelse, som handler om, at hvis vi for eksempel laver en ny graf her, hvis vi for eksempel har en linje her, hvor der ligger 2 punkter over og 2 punkter under og igen 2 punkter over, så har vi systematisk afvigelse, og det er et tegn på, at man skulle have brugt en anden form for funktion, f.eks. en eksponentiel funktion i stedet.